Hvert år dør ca. 10-16.000 dyr. 6.000 dør af blodpropper og 4.000 af lungekræft. Så det er faktisk lidt hans egen skyld. Han kunne jo bare have sagt stop og lade være med at tage en smøg. Ja, fuck ham. Alle gange han har taget en smøg, og alle gange hvor der var røg, alle gange han har været for høj. Stop det, drop det, kvit det, kvit det. Ja, kvit det. Action. Og du er nok en rigtig fræk lille pige, var? Ja. Cirka 10-16.000. Han griner. Okay, vi kan klippe. Så skal du komme. Okay. Hvad? Jeg kan ikke synge selv. Du synger med her.